Hej og velkommen til Oliver Andreas en verden af sjov. Det er en YouTube-kanal, hvor vi laver kun sjove ting. Ja. Og vi laver alt muligt. Vi skal snart ned og lave bacon og mad. Det bliver dejligt. Det er rigtig godt. Men vi vil bare fortælle, hvad der kommer på den her. Det jeg havde tænkt mig. Oliver havde ikke tænkt noget, for jeg kan ikke tænke. Der kommer nogle asmis. Okay, snak ordentligt. Der kommer asmis. Og vlogs, ikke? Han kan ikke snakke ordentligt. Sjove ting. Bare sådan. Just a dream. Ja, så hvis I vil være gode børn, så subscribe og like. Og slå Oliver i hovedet næste gang I ser ham. Og det skal I ikke, nej. I skal slå ham. Hvis I slår Oliver, så behøver I ikke at subscribe. Så I måske ikke. Se. Skal jeg også. Det var den. Men husk, hvis I har nogle spørgsmål til Asmi, så er det dernede. Hvis I har noget, I synes vi skal gå bedre, så er det også dernede. Og deroppe, et eller andet sted, der. Deroppe, ikke? Ja, for gamer. Der kan I bare subscribe tusindvis af gange. Og I skal også huske at like. Det gør jeg også hernede et sted. Ja, kom vi der. Ja. Men det var bare lige det, vi vil fortælle. Og vi tager ikke det her seriøst overhovedet. Vi bare laver det for sjov. Så I kan blive glade på en måde, ikke? Hvad med godt den af, det går vi senere. Nå. Til porno! Men vi ses! Jeg mente